Kan du fortælle lidt om, hvad der er foregået på skolen her til formiddag? Jamen, det var en utrolig tragisk begivenhed og hændelse, der skete i Ulstrup i går. Og på den baggrund har vi iværksat vores krise- og sårberedskab på både Ulstrup Skole og Ulstrup Dagtilbud. Fordi det her jo påvirker hele lokalmiljøet og de børn, der går i vores skole og dagtilbud. Så vi har forberedt vores medarbejdere på at kunne tale med børnene fra morgenstunden, så vi kan tage hånd om de oplevelser, det kendskab, de har til ulykken, de følelser og den sorg, de måtte opleve hver især. Og det gør vi konkret ude i klasserne og i dagtilbuddet og har gjort fra morgenstunden. Derudover har vi haft fire psykologer fra vores afdeling her i kommunal forvaltning ude og til stede på skolen og i dagtilbud fra morgenstunden, sådan at vi kan støtte op i forhold til de børn, der måtte have ekstra behov for dialog. Børn, som har særlige alvorlige reaktioner på det, der er sket, sådan at vi i tillæg til den dialog, pædagoger og lærere har med børnene, kan følge op i mindre grupper eller på tomandshånd, hvad der nu er nødvendigt for børnene. De psykologer er til stede på skolen og til rådighed for dagtilbud hele dagen, og vil også være det i de kommende dage, hvis der er behov for det. Og den service gælder selvfølgelig også i forhold til medarbejdere og forældre. Har man behov for at snakke med en professionel og få noget sparring på sin oplevelse, så står vi til rådighed for det.